Lækker tennislag, det der, Rune. Du er landstræner Simon Dahl Berner. Vi har en Davis Cup-samling. Ja, det er rigtigt. Eller vi har en samling forud for Davis Cup-opgør mod Letland. Rune Winkler er med på som overraskelse. Hvad har du at sige til ham? Jamen, jeg synes egentlig ikke, Rune han gør noget forkert i dag. Jeg synes egentlig, han går ud og takler opgaven helt fint. Fra mit synspunkt ser det ud som om, at han viser nervøse takter. Er du fortrøstningsfuld frem mod Davis Cup-kampen? Det er klart, at Rune har været ude af game i et års tid nu, ikke? Så han stoppede der i OBBC, hvilket jeg selvfølgelig ser positivt på. Det er klart, han har altid været en dreng med masser af bold i sig, så jeg er helt sikkert positiv over dagens træningssamling. Tak skal du have.